Aspergers syndrom er den betegnelse, man bruger for en undergruppe inden for det, man kalder autismespektret. Oprindeligt var det mere handicappede former for autisme, man først blev opmærksom på. Det vi i dag kalder infantil autisme. Det blev beskrevet sammenhængende første gang helt tilbage i 1943. Men nogle år efter blev der faktisk beskrevet børn med samme autistiske vanskeligheder, men som var normalt begavede og som havde et godt sprog. De blev beskrevet af en østrigsk børnelæge, som hed Hans Asperger, og det er ham, syndromet er opkaldt efter. Hvilken undergruppe det end drejer sig om inden for autismespektret, så er der nogle fællestræk for dem alle. Og det første billede, jeg viser, er det, der karakteriserer autisme, uafhængig af hvilken undergruppe det drejer sig om. Det er vanskeligheder vedrørende udvikling af færdigheder, der har at gøre med gensidighed i socialt samspil. Det er vanskeligheder ved færdigheder, der har at gøre med kommunikation. Og det gælder både sproglig og ikke-sproglig kommunikation. Og så er der en tilbøjelighed til at udvikle nogle meget vanebundne færdigheder, som for Aspergers syndroms vedkommende mere er på det intellektuelle plan, nogle bestemte interesser, bestemte ting, der optager meget, og som altså er på bekostning af mere almindelige sociale interesser. Og det er der problemet ligger, for der er jo ikke noget galt i at være stærkt fokuseret på et eller andet interessant emne, hvis det bare følges op af en tilsvarende udvikling på det sociale område. Og det er der, mennesker med Aspergers syndrom kan have nogle vanskeligheder. Her er listen over nogle af de hyppigst anvendte diagnoser inden for undergrupperne under autismespektrumforstyrrelser. Det var en stor undersøgelse i England for en hel del år siden, i 1960'erne og 70'erne, der viste, at der også fandtes autisme hos børn, som var normalt begavede, og endda havde særdeles godt sprog. Og det var meget i modstrid med, hvad opfattelse man egentlig havde tidligere af det at have autisme. Så det er Aspergers syndrom, vi skal beskæftige os med nu, og det er specielt Aspergers syndrom, sådan som det viser sig hos unge og hos voksne. Mange undersøgelser, særligt helt frem til, faktisk inden for de sidste 10-15 år, er det først for nylig begyndt at være en udvikling i retning af forskning vedrørende voksne med disse vanskeligheder. Det er overvejende børn, der tidligere blev undersøgt i forbindelse med vanskeligheder af den her type. Men forløbsundersøgelser tyder på, at har man som barn autismevanskeligheder i en eller anden form, så har man det også i en eller anden form som voksen. Der kan være nogle forskydninger med hensyn til, hvilken undergruppe det drejer sig om. Der er meget velfungerende personer, der har fået en diagnose infantil autisme, for eksempel med nogle sproglige udviklingsvanskeligheder, som senere hen i livet sprogligt fungerer så godt, så man kan have anledning til at skifte undergruppe diagnose til Aspergers syndrom. Men det er vanskeligheder, som fortsætter i voksenalderen. Og selvom de måske bliver mindre udtalte for så vidt, så vil selv lette vanskeligheder inden for det her område have store og alvorlige konsekvenser, hvis man som voksen jo netop skal tage vare på sit eget liv. Det er egentlig lidt nemmere at leve med som barn, hvor andre tager sig af mere overordnede ting i tilværelsen. Men vanskelighederne inden for det her område bliver et tiltagende problem i takt med, at man vokser til og skal varetage sin egen tilværelse. Vi ved i dag, at det er biologiske faktorer, der er årsag til autisme og dermed også til Aspergers syndrom. Det er genetiske faktorer, det vil sige, det er medfødte faktorer. Aspergers syndrom viser sig først rigtigt i sen børnehavealder og begyndte skolealder, men det er jo tvivlsomt medfødt. Men det er først i den alder, at de sociale kompetencer, som volder vanskeligheder, begynder at blive aktuelle for det pågældende barn. Det er evnen til at kunne forestille sig mere procesbetonede aspekter af livet. Mange med Aspergers syndrom har en god her og nu hukommelse for faktuelle ting, men har sværere ved at overskue forløb og specielt socialt
procesbetonede forløb. Konsekvenser af handlinger, for eksempel. De er gode til sådan på det fysiske plan at overskue, at det ene kan føre til det andet. Men når det drejer sig om det på det psykologiske plan, så har de vanskeligheder. De har svært ved det, der hedder mentalisering. Det vil sige evnen til at forestille sig, hvad der ligger til grund inde i personens psyke, bag de handlinger og de ytringer, andre mennesker kommer med, de intentioner, de har, altså den tolkning, som er så vigtig for at forstå andre mennesker. Der kan mennesker med Aspergers syndrom ofte misforstå. De har svært ved at tolke mentalt, det vil sige svært ved at fornemme bagvedliggende intentioner hos andre mennesker. Det er ikke sådan, at de er paranoide eller forrygte i deres forestilling, slet ikke. Det er mere den konkrete, umodne, kan man sige, måde at tolke det på, umodne i forhold til deres intellektuelle og sproglige udvikling. De er også kontekstafhængige i deres tænkning, eller rettere sagt, de har svært ved at forstå, at en reaktion kan være passende i en sammenhæng, men ikke i en anden. For eksempel at afbryde et familiemedlem i en telefonsamtale, at det kan jo være lidt afhængigt af, om det den anden snakker om er noget ligegyldigt, noget, at de har snakket sammen i 20 minutter, eller et familiemedlem er blevet ringet op om noget meget alvorligt, hvor det ikke er passende at afbryde. Den fornemmelse for, at det at afbryde, kan være forskelligt afhængig af, hvad det er, man afbryder. Det er der, de personer, der har Aspergers syndrom, samtidig kan opleve nogle vanskeligheder, og let kommer til at føle, at de er kommet til at gøre noget forkert, og indser det bagefter. Eksekutive funktioner, det er de psykologiske funktioner, som vi bruger, når vi planlægger, når vi ser fremad, overvejer forskellige muligheder, tager højde for forskellige ting, der sker, og justerer vores planer efter det. Det er altså fremadrettet, igen, procesbetonet tænkning, og det har mennesker med Aspergers syndrom også svært ved. Og det er noget af det, der gør, at de har svært ved at klare sig helt selvstændigt, fordi mange af de ting, som man nødvendigvis må tage højde for i sit liv, let volder dem vanskeligheder, at de overser betydningen af det. Mennesker med Aspergers syndrom har brug for hjælp, og det vil jeg komme ind på senere, når vi netop snakker om, hvordan er det at have Aspergers syndrom, når man er voksen. Man skal også være opmærksom på, at Aspergers syndrom ofte findes sammen med andre vanskeligheder. Det findes hos cirka halvdelen formentlig i nogenlunde ren form. Men der kan være varierende vanskeligheder fra andre psykiske udviklingsforstyrrelser, fra ADHD, fra OCD, altså tvangstanker, tvangshandlinger, Tourette-syndrom, og der er også vanskeligheder, som i særlig grad komplicerer forløbet i voksenalderen. Det kan være angstforstyrrelser, det man kalder affektive forstyrrelser, det vil sige depression, mani. Der kan også være perioder med psykotiske tilstande, ofte i forbindelse med svær belastning af forskellige art. Og der er meget ofte søvnforstyrrelser, som kan problematisere beskæftigelsesuddannelse. Hvis en person med Aspergers syndrom forglemmer sig, ser tv til klokken 4 om morgenen og skal måske møde på et uddannelsessted klokken 9, og så volder de problemer. Men det er heldigvis da ofte sådan, at Aspergers syndrom trods alt ikke kompliceres af andre vanskeligheder. Er der andre vanskeligheder, så er det nemlig sværere for personer med Aspergers syndrom at kompensere for deres vanskeligheder. Alle mennesker lærer jo noget undervejs, og det gør personer med Aspergers syndrom også. De lærer langt hen ad vejen også at kompensere for nogle af de vanskeligheder, de har ved at tolke socialt. Lære, hvordan bestemte situationer er, og hvordan man skal reagere i de situationer. Men det gør så også til gengæld, at de let bliver bundet af at være sikre på, at den situation nu er sådan, så de kan genkende den nye, udfordrende situation, og kan de let blive forvirret over, være i rådvilde og i tvivl om, hvordan de skal forholde sig. Så det er altså en undergruppe blandt de autistiske forstyrrelser. Og noget meget centralt, og det indgår i definitionen af, hvad Aspergers syndrom er at intelligensudviklingen er normal, og sproget, og det er nok især det, sproget er aldersvarende. Når det er problematisk med Aspergers syndrom, selv hvor
meget man end pædagogisk har lært sig gennem påvirkning i skolen, gennem familien, gennem senere hen, måske også i et uddannelsesforløb, ikke alene det faglige, men især også det sociale, så vil det tit være sådan, at der skal ikke meget til, før en person med Aspergers syndrom bliver usikker og føler, at det forstår jeg vist ikke rigtigt, hvad der sker her. Jeg gør nok noget forkert. Blokerer, bliver angst, trækker sig, bliver stresset, og måske også udvikler depressive reaktioner, som udtryk for den belastning, de befinder sig i. Og det er jo i takt med, at med stigende alder øges også de sociale krav, og der opstår nye krav, som de måske ikke har indlært. Det gælder kærlighedsforhold, sex, ting, som ikke har været aktuelt i barnealderen, som bliver nyt for dem senere hen i livet, og som kan give anledning til, at de sociale regler, der gælder omkring disse ting, er vanskelige for dem helt at forstå. Når man snakker om Aspergers syndrom, er man selvfølgelig meget tilbøjelig til at hæfte sig ved det, der er de vanskeligheder, der knytter sig til problemet. Men det er en skævhed i den psykologiske udvikling. Og det er en skævhed, der indebefatter, at der er vanskeligheder på nogle områder, men der er også styrkeområder. Ved Aspergers syndrom er der en normal intelligensfunktion. Det er en styrke. Der er ovenikøbet ofte et ganske glimrende sprogligt udviklingsniveau. Det er en særdeles god styrke. Det kan kompensere en del for vanskelighederne ved den spontane sociale funktion, som volder dem vanskeligheder. Det bliver særligt karakteristisk for mennesker med Aspergers syndrom, at det gode sprog står i kontrast til deres kommunikative vanskeligheder. Det vil sige deres muligheder for spontant og intuitivt at bruge sproget kommunikativt. Så der bliver tit sådan noget lidt mekanisk eller computeragtigt over deres måde at udtrykke sig på, måde at bruge sproget kommunikativt. Mennesker med Aspergers syndrom foretrækker ofte sådan meget faktuel drøftelse. Ikke så meget small talk, det kan de ikke helt forstå, hvad det egentlig dækker. Hvor andre kan synes, at det kan også være meget hyggeligt at snakke om ingenting. Bare det at sidde og snakke sammen er hyggeligt i sig selv. Det vil en person med Aspergers syndrom have meget svært ved at værdsætte, og synes, det kan være spild af tid. Så der er, trods det gode sprog, nogle kommunikative problemer. Den skævhed, kan man sige, der er i den psykologiske udviklingsprofil, giver også nogle skævheder i færdighedsudviklingen. Det er sådan, at det efterhånden er blevet mere og mere klart, at personer med Aspergers syndrom har nogle evner, som kan bruges også praktisk, f.eks. beskæftigelsesmæssigt. Men forudsætningen er, at det kompenseres gennem en arbejdstilrettelæggelse, som tager hensyn til deres vanskeligheder socialt og kommunikativt. Vi har et eksempel i Danmark på en virksomhed, specialisterne, som har gjort dette til sin opgave, at skabe nogle rammer, som sikrer, at en person med Aspergers syndrom trives, befinder sig godt, ikke stresses, og i den sammenhæng kan udvikle sine evner. Hos specialisterne har man indrettet betingelserne for rammerne for arbejdet sådan, at man kompenserer for de vanskeligheder, som personer har, når de har Aspergers syndrom. Det giver dem mulighed for at føle, at de er i et miljø, der ikke stresser dem, hvor de kan folde sig ud, og på deres individuelle betingelser udvikle de evner, de har på de særlige områder, hvor de nu har deres evner. Og det kan altså være computerteknologi for eksempel. Og i den sammenhæng har man fundet ud af, at der kan mennesker med Aspergers syndrom, som ellers ville være vanskeligt stillede på arbejdsmarkedet generelt, kunne indgå i en arbejdsmæssig sammenhæng og under egentlige arbejdsmarkedsbetingelser udføre et stykke arbejde, lønnet og med en ansættelsesform, som svarer til det, som man i øvrigt har på arbejdsmarkedet, men altså hvor der tages hensyn til deres særlige vanskeligheder. Det betyder, at faktisk en ganske glimrende reserve i vores befolkning, som ellers ville have haft svært ved at klare sig, ville have været udsat for voldsom pres under almindelige ansættelsesbetingelser,
kan folde sig ud og få en meningsfyldt og tilfredsstillende arbejdsliv. Den tanke at skabe vilkår på den måde er noget, som er væsentligt at tænke i de baner, når det er mennesker med udviklingsforstyrrelser, det drejer sig om. Det er vigtigt at forstå, at mennesker med udviklingsforstyrrelser, dem kan man jo ikke sådan lave om på. De er, som de er. Man kan afhjælpe det på forskellige vis, men det centrale er, at man tilpasser vilkårene i omgivelserne, så det passer til personen. Der kan være mennesker, som i det samfund, vi lever i dag, med de nødvendige krav, der er til omstilling, til social funktion især, kan føle, at deres muligheder for at folde sig ud vanskeliggøres. Nogle mennesker, man kan godt sige sådan lidt mere nørdede typer, kan folde sig ud og være vigtige bidrag til udviklingen af nye idéer i vores samfund og nye funktioner i vores samfund, hvis de får nogle rammer, som tilgodeser den mere individuelt betonede arbejdsform, som de værdsætter, og egentlig har brug for og har svært ved at klare sig uden. Der kan de udvikle deres særlige evner. Jeg vil slutte med at sige, at Aspergers syndrom er blevet en betegnelse, som efterhånden er blevet mere end blot en diagnosebetegnelse. Mennesker med Aspergers syndrom, mennesker, der har den diagnose, om jeg så må sige, har på en eller anden måde fundet en identitet i at se beskrivelser, der svarer til sådan, som de faktisk oplever sig selv personlighedsmæssigt. Det er derfor, det er lidt vanskeligt at forestille sig i dag, at man havde et diagnosesystem, hvor betegnelsen ikke var, fordi så mange mennesker i den grad har knyttet deres identitet op på en sådan diagnose. Man kan sige, at det er en grad af autisme. Man kunne også have en særlig betegnelse for grad af feber, men det vil ikke være så afgørende, når man havde en særlig betegnelse der for den enkelte person. Feber, det er noget, der kommer og går. Men når det drejer sig om vilkår, der vedrører personligheden og træk, som den pågældende kender fra sin barndom, har i dag, og som givet vil præge vedkommende fremover. Og det er knyttet til en sådan betegnelse, så er det ikke så nemt at slippe af med en sådan betegnelse, når først den er indført.